nu. Hvad så sammen, Tiger Jonas Graphics her. I dag spiller vi noget specielt. Som er Vores 50 special special. marathon. Ja, så sagt. Jeg vil godt sige sådan lagt i marathon, ikke også? Ja, det er det, vi recorder 30 minutter inden for alle mulige server. Ja, vi starter med FCSG. Cirka 15-20, ja. Hvad? Cirka 15-20 minutter. Ja. Så. Og i dag selvfølgelig er det bedste lige nu. Slot Games. Og så går vi måske ind på Spain PP, det finder vi lige ud af. Men vi vil så gerne lige hurtigt sige tak for 50 subscribers. Ja, og der kommer også, vi recorder en Q&A senere, eller måske i morgen. Og så bliver det klippet sammen til et, og så bliver det bare ordentlig hype. En lang video. Ja. Så, ja. Hvor er du hen? Kender du det der store hus? Ja. Der er derovre. Jeg er inde i det der lille hus. Og jeg har stensvær. Og hvis... nej, det kan jeg faktisk ikke sige. Hvad? Jeg skal bare til at sige, hvis I ikke har stillet spørgsmål til vores Q&A nu, så må jeg meget gerne gøre det. Nej, det kan I se i vores anden video. Den vi lavede lige før, der kan I stille spørgsmål, hvis I ikke allerede. Men de når det jo ikke, fordi vi klipper jo det sammen. Jamen, de kan stadig nå at gøre det, inden vi laver Q&A'en jo. Nå jo, det kan de ikke. Ja, det er det, jeg siger. Det er lige sådan lidt creative. Okay, men ja, vi er første game på part 72. Jeg har ret gode ting. Eller okay. Ja, jeg mangler bare en chestplate, så er det fint. Hvor jeg ikke engang lagt mærke til at kunne lave diasvær. Wow. GG. Kommer du ikke lige midt? Midt? Nej, ja. Bare kom ind i det store hus, der er et crafting table. Hvor skal vi mødes hen? Hen ved det store hus, der er jeg. Jeg går lige op på taget og tager den til WJTU, fordi jeg fatter ikke, at jeg ikke har fået en chestplate. Jeg crafter det bare lige spawn, ja. Jeg løber over alligevel hen mod spawn. Jeg kan også have dig svær nu. Kan du? Ja, jeg fik lige en vild JTU. Okay, hvor er du henne? Jeg er ved huset. Jeg laver bare dig svær derovre. Ja, hvor hen på huset? Jeg er lige ude foran det. Er du? Er du sikker? Jeg er der om 3. Hey! Der er en inde nu i huset. Hvad? Hvor? Kom hen til lige der, hvor du løber hen til huset ved spawn. Der er også en spawn. Okay. Jonas. Men de er ikke stærkt. Shit, jeg har ikke nogen bukser. Det er rigtigt. Hvor er du? Jeg er i spawn. Er det dig? Det er jo ikke dig. Jeg er i spawn. Nej, der var en, der forhindrede mig til at komme på spawn. Hvor er du henne? Jeg er ved huset. Dør du? Måske. Han har fået 2 hits på mig. Du tror, du er en hacker. Shit. Er det inde i huset? Nej, nu løber jeg over mod svømmepoolen. Jeg lagger lidt, fordi det må aldrig skal optage. Jeg kan godt se det. Jeg kommer, redder dig. Oh my god. Dø! Jeg reddede dig lige. Ja, jeg forstår ikke, hvorfor jeg lægger så meget. Jeg har ingen bukser. Der. Han havde ikke gap. Har du en hjelm til mig? Ja. Go. Okay, vi går lige spawn igen. Jeg vil gerne craft diamond svær. Okay, vent lidt. Jeg skal lige droppe noget af mit loot. Det er løgn. Sådan der, kom. Jeg skal lige gøre noget. Jeg faktisk også lige droppe noget. Ja, det vil jeg ikke have. Har du FNS? Jeg har ikke en til dig. Jamen, jeg har en til dig, så. Nu har jeg 2. Ja, det er lidt meget. Kom. Du er også bedre end mig til at bruge dem. Og hvad for en pack bruger du egentlig? Jeg bruger blue pack. Og ja, jeg har købt en mikrofon i dag, som hvis I kender Victor eller Armin. Dem, de har, og jeg får den cirka i løbet af den her uge. Jeg er også ret sikker på at få en ny mic i den her
i løbet af den her uge. Nej, så næste uge sikkert der omkring. Så. Ja, jeg får den. Jeg får en for... Ulrik! Jeg får en for 2000. Shit. Løb! Back. Ah! Jeg sagde back! Ved du? Skynd dig. Ham den hacker. De hacker. Det er et hacker-team. Jeg laver lige lidt til normalt. Okay, så ved Jonas lige, jeg kom til at stoppe recordingen lige efter jeg døde. Ret noget, men... de siger, det er hacker. Ja. Skal vi gå ind på Spain Café? Ja, det kan vi godt. Okay. Så... Spain... Skal lige finde... Er du inde? Ja. Okay, en versus en. Hvor er du henne? Wow. Hvor er du henne, Tiger? Jeg tror ikke, vi er i samme lobby, så jeg går lige dualet. Gå lige ind i dualet. Hvad? Gå ind i dualet, fordi du er lobby. Det er den der net der. Er vi i samme lobby? Nej. Og så dual, Jonas Gaming, ja, Jonas Graphics. Du ved godt, hvad du skal skrive, Jonas? Er du inde i duellet? Ja. Det er også. Hvor Ja, er du? du skal accept. Ja, jeg kan se dig. Du skal accept. Trykker bare her. Nå ja, det kan jeg gøre. Så, lad os bare komme i gang. Og jeg ved ikke, om vi plejer at gøre det, men hvis vi ikke gør, så skal vi begynde at sætte, hvad pakkene hedder i beskrivelsen, hvad for en pakke vi bruger. Ja, men... Så hvis I gerne vil have den, så kan I få den. Men der kommer ikke link til den. Der kommer bare, hvad den hedder. Og hvis nogle gange, hvor I kan finde den. Hvis vi lige kan huske det. Det kan jeg ikke huske, om vi gør. Og ja, jeg er kommet tilbage fra den der uges pause. Ja. Sådan... Fuck dig. Ja. Hallo, lad du bare løbe væk, så dør jeg sgu da ind. Ja. Altså, det er det, man har den til. Ja, men det er flabet. Det kan det gøre, fordi du mister jo 3 HP. Er det? Ja. Så jeg kan regne ud, at du har mistet et 1,5 HP. Yes. Seriøst? Du burde gerne være nede på 4 HP lige om lidt. Jeg er nede på 2. Nå. Ah! Der er lige en, der ringer på Skype, så der kommer en lille cut her. Så vi lige bære på mere swag. Okay, kom. Yeah. Med lidt swag. Swag. Nå. Sådan. Lidt swag. Ja, got it. Nej, jeg fik ikke 2 shots. Ved du hvad, din lille... Nu kan du ikke vinde med det finesse mere. Ej, halv HP. Som sagt, jeg spiller med Blue Pack i dag, så... Jeg spiller med Girl Plays MC's Pack. Kan du godt få den? Ja. Jeg kunne ikke få den, da jeg prøvede at downloade den. Det er sådan default og svært. Det er sådan, der er kun ét grip på. Er den god? Ja, kom. Ja, så jeg er derhen, hvor vi plejer at mødes. Det er jeg også, jeg er lige foran dig. Hvor? Ej, det kæft, du er blind. Jeg kan ikke se dig. Bare tryk på det der orange stang. Nu? Ja. Er det dig? Tryk dog. Jeg kom der, og jeg er lige foran dig. Jeg kan ikke se dig. Okay, lad os bare tage nogle random. Ja. Så. Yeah. Jeg tror... de er double hit. Måske til vores 100 subspecial, der kommer der en giveaway. Synes du ikke det? Jeg kan måske lave et logo giveaway eller et eller andet. Ja, logo banner eller noget.
thumbnail. Ja, fordi som jeg har, vi har fået en ny thumbnail og alt det der, og et nyt banner. Takket være the one and only Jonas. Ja, han har også lavet en nyt logo til mig på min anden kanal, så det bliver også super. Så jeg vil gerne sige tusind tak til Jonas. Jeg har også lært lidt mere, så... Ej! Ja, jeg fik ham i finesse. YouTube. Jeg bruger ikke med flint, mand. Ja, jeg tager, hvor han havde det her liv tilbage. Okay. Jeg var lige med 7 HP. Nu skal vi tage den afgørende. Lol, han ser det finesse i sig selv. Og så venter jeg færdig om lidt. Jeg rækker bare lige ham her. Ha! Jeg slår ham ned. Hallo, dør han ikke snart? Vi recorder et kvarter med. Så kan vi måske lige tage et æske igen. Skal vi ikke? Jo, jeg må lige spille den ene færdig. Nej, han var med i et HP. Nå, men skal vi så lige smutte dem, om det skal igen? Jeg tror ikke. Så hilser bare lige om lidt, så er vi back. Ja. With more swag. Swag games. Ja. Eller skulle jeg sige survival games? Ja, det er ikke sjovt. Ja, det er. Hvad så altså, vi spiller noget survival games? Det er ikke sjovt. Ej, hvis I ikke ved, hvad det foregår, det er fordi jeg sad survival games forkert. Han har skrevet survival. Det skrev jeg på vores seneste survival games video. Ja, og så retter jeg det selvfølgelig, fordi jeg var mesteren. Ja. Og måske får jeg en cape, så det er nice. Og husk, hvis I gerne vil have et banner eller logo eller thumbnail, så skriv ned i kommentaren. Og så man skal have over 30 subs, og de skal selvfølgelig være aktive. Og hvis du ikke har det, så kan du give mig 10 kroner til min PayPal, som også kommer i beskrivelsen, og så deler mig og Tiger pengene. Ja, og så vi prøver jo sådan at få bedre gear og sådan noget. For eksempel, jeg får jo snart her nyt headset eller mic. Og jeg har valgt, at det skal være en mic, det er bedre. Så ja. Pengene, det går ligesom sådan til den. Husk, så hvis I ikke har 30 subs eller over, hvis I har under 30 subs, så kan I bare donere til den 10 kroner. Og så skriver I bare lige i kommentaren, jeg har købt, og jeres YouTube-navn, og så tjekker jeg lige, og så hvis det er rigtigt, så laver jeg et banner. Og det koster 20 kroner for to thumbnails, et logo og et banner. Skal vi ikke sige det? Jo, det er jo sådan lidt rabat. Ja. Jeg var lige... jeg var lige ved det. Det var jeg også. Men så... nej, jeg døde. Okay, bare spektage på mig. Finder det lige. Der. Og hvis I gerne vil have et banner, så bare 5 kroner, logo 5 kroner, thumbnail 5 kroner. Ja. Så går det op 5 kroner for hvert stykke. 5 kroner per stykke. Så, ja. Jonas, han er jo sådan pro to graphic. Skal jeg lige hurtigt gå ind på YouTube eller noget og give... Nej. Skal jeg ikke lige hurtigt give et lille forsmag på, hvad som er til... Hvad? Thumbnails? Nej, ja, thumbnailsene, eller mit logo, eller vores logo, eller noget. Ja, bare vis nogle seje ting, jeg har lavet. Ja, så jeg går lige hurtigt ind på det, så ja, jeg kommer lige om lidt. If I was a question, would you be my answer? If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my... Jeg er stærk nu. Ja, så er vi væk. Nu kan jeg lige komme ind til Jonas. Wow. Jeg har 7 iron. Wow, så laver vi, Iron helmet, iron sword. Ja. Jeg har 13 sticks, jeg ved ikke. Du er næsten kun op imod nogle letter guys. Ja.
luksus. Og Jonas PayPal, den vil også være i beskrivelsen. Og hvis I gerne vil sådan tale med ham om det der, så vil Jonas Skype også være i beskrivelsen. Ja, så kan I bare sige, hvis nu I gerne vil have det skal se ud på en speciel måde. Og så skal jeg nok sige, hvis nu jeg ikke kan lave det, men det tror jeg godt, jeg kan lave de fleste ting. Ja, for han har lige fået et nyt, hedder det banner template eller hvad? Nej. Nej, jeg ved det ikke. Så Der er en dernede. Shit. Og så han kan sætte, dyr ind. Så kyllinger og sådan noget. Det er sådan en ny pack. Så det er nice. Okay, han rusher ned til rusjebanen, eller han går ned til rusjebanen. Jeg kan også få Batman ind. Ja. Så ja, jeg vil nok kontakte Jonas, fordi jeg synes, det var nice. Og så kan I få Batman eller Super Mario ind. Nej, det ser nok lidt grimt ud til en Minecraft-banner. Ja. Men hvis nu I laver et eller andet CSGO, så kan jeg prøve at lave sådan nogle CSGO-banner, men jeg er ikke nok blive den bedste, for jeg har ikke prøvet. Men jeg kan prøve at lave et prøve og så hvis jeg selv synes det er ok, så sælger jeg det også til ham, der gerne vil have det. Men CSGO, er det ikke lidt sværere? CSGO-banner? Jo, så det bliver måske lidt dyrere. Men hvis nu der er en, der siger, at han gerne vil have et, så kan jeg lige prøve at lave et. Så hvis det er fint nok, så laver jeg det til folk. Så det kun måske, jeg kommer til at kunne lave CSGO-banner. Men det er også kun selvfølgelig, hvis der er nogen, der vil have det. Eller skal det egentlig? Skal jeg ikke lige have en sponsor? Eller skal du ikke lige have en sponsor? Jeg glemte at lave... Skal jeg sponsor den, Ivan? Nej, det er lige meget. Får du ham? Easy. Se lige, hvis der kommer en. Ja. Jeg skal lige droppe. Jeg skal også have sponsorer. Jonas Graphics. Og Jonas har jo også skiftet navn. Ja. Der er Jonas. Ja. Synes det har passet bedre. Okay, jeg skal op og lave iron sko. Så er lige for, at der ikke er nogen... Nej, vent, det kan jeg sætte sammen. Jeg dropper ikke med. Skal du have en kage? Nej, så jeg har masser af mad. Enderpearl? Ja. Flint? Bow? Eller ikke rigtig noget. Shit, hvis jeg bare kunne nå op og crafte. Nej, hvem med arrows? Ja, selvom jeg har 47. Men til altid. Det der. Ja. Nu er det 52. Ja. Det er hovedregning dog. Okay, nej, slå det. Det var for sjov. Okay, lad os lige se de andre to. Jeg regner med en, der... Okay, jeg kan ikke se de andre to. Det er nice. Jo, den ene han er... Okay, den ene er fuld iron guy, den anden er letter guy. Ej, jeg var så tæt på. Ej, så kastede den mit iron. Fordi jeg var i gang med at craft. Ja, hvor den anden? Hvad har den anden? Fuld iron. Og hvad mere? Og iron sphere. Ja, jeg kommer lige med. De 2 timer. Fedt. Ja, efter det her SG, så tror jeg, vi runder episoden af. Ikke også? Ja. Eller 50 sub special af. Ja, fordi det kommer til at blive længere med alle de der spørgsmål. Shit, mand. Nej, det er da ikke fedt, at vi to var enige. Så targeter jeg bare ham her. Jeg har selv prøvet det. Ikke over, Jonas? Ja. Det var bare, hvor det bare var 2 personer, der skyder dig. Shit. Nå, tak fordi I så med i den her 50 sub special. Ja, og husk, der kommer Q&A efter den her, så ikke spol videre, fordi der kommer Q&A. Og vi ses. Så ja, så ses vi bare i næste klip. Ja, så er vi back med vores Q&A. Ja! Yay! Og jeg står lige her med min mobil, så ja, jeg tror bare, jeg læser spørgsmålene op. Og lad os komme. Ja, det første, det er Tiger Plays MC, og det er mig. Og det er det spørgsmål til Jonas. Hvad fik dig til at starte på YouTube? Det er fordi, jeg sad og så YouTube en dag. Ikke også? Så tænkte jeg, jeg vil også... Og så startede jeg min kanal og købte fraps. Og sådan skete det. Jeg var bare jaloux. Ja. Okay, så lad os lige til den næste. Jeg er Ahmed. Okay, hvorfor startede
I er på YouTube. Ja, det har jeg lige sagt. Ja, jeg startede, fordi jeg burde nok kende ham, Mathias Danmark. Jeg var stor fan af ham, og jeg så, han lavede YouTube-videoer, så nogle gange så lavede jeg bare som jeg recordede, uden jeg recordede. Og så en dag, så tænkte jeg, okay, lad os bare prøve at record, og så lavede en kanal og sådan. Så det var pretty much Mathias Danmark, der gjorde, så jeg starter på YouTube. Okay, nummer 2. Hvem er bedst til PvP? Mig. Ja, den er lidt 50-50 der. Vi siger, vi er de 2 bedste. Så okay. 3. Hvor bor I? København. Jeg bor i Brøndby. Ja. Så okay. Næste. Mads Big Game. Så hvor gammel? Det er en, der har stillet spørgsmål, som han hedder Mads Big Game. Okay. Hvor gamle er I? 11. Snart 12. Ja, okay. Jeg er også snart 12. Okay. Hvad hedder I? Jonas. Nikolaj. Okay. 3. Hvornår begyndte I at spille Minecraft og lave YouTube? YouTube fra på min egen kanal cirka marts. Og på den her kanal cirka 2 uger siden, var det ikke? Jo, faktisk. Ja. Var det ikke den 6. juli eller noget med sig? Nej, juni. Ja, juni. Et eller andet, nej, slutningen af juni. Ja. Og jeg startede på Minecraft faktisk for 5 år siden, men der spiller jeg kun single player, så det gad jeg ikke rigtig. Først hvor jeg sådan rigtig startede, det for 2 år siden. Hvor jeg så nogle af mine venner spille, og så tænkte jeg vil også spille, og så havde jeg en bror, så ja. Og jeg hvornår begyndte jeg at spille Minecraft? YouTube. YouTube, det begyndte jeg altså lige her for en måned siden. På min rigtige kanal, og så den her kanal, som sagt, cirka 2 år siden. Ja. Så Minecraft, det startede faktisk her for et år siden. Sidste sommer. Jeg har ikke spillet det så lang tid. Ja, jeg har ikke spillet det så lang tid. Jeg har spillet det seriøst i 2 år, og så har jeg spillet sådan, hvor jeg bare byggede rutsjebaner, og altså sådan nogle der. På min egen server, hvor jeg bare brugt 24/7 bare på at bygge rutsjebaner. Okay, så spørgsmål nummer 4 er ham der Max Back Game. Har I en kæreste? Lad os lige høre dig først. Nej. Samme her. Okay, så Jonas, i versen tror jeg det er. Det første, pizza versus is. Pizza. Nej, is. Min det. Pizza is. Ej, det kommer kebab pizza. Ja, kebab pizza. Så, okay. Og pizza. Nummer 2, han har stillet 2 spørgsmål. Hvad fik jeg til at lave en kanal sammen? Det er sådan... Skal jeg sådan fortælle den lidt mærkelige historie? Nej, jeg siger det. Okay. Jeg spurgte Tiger en dag, fordi at jeg tænkte sådan... Han fik sådan mange... Ikke bare for at få likes, men sådan, han fik mange sådan likes og sådan... Og jeg kunne godt finde ud af graphics, og så tænkte jeg... Jeg kunne lave sådan meget gaming, og så kunne jeg sådan lave meget graphics og sådan... Og han havde nogle, og så ville vi også få aktive subs, så jeg tænkte, det var jo også sådan lidt, fordi du fik også lidt hate på den sidste kanal. Ja, så den her har vi kun fået et dislike på. Det er selvfølgelig super nice. Men det er sådan på min side, det var altså... Kan du huske dagen før vi lavede vores kanal? Hvad er der med det? Den aften, der spillede vi sammen med, Lukas, Lille og lidt der. Ja, og så spillede vi lidt, og det var ret sjovt. Og så næste dag, så da jeg skulle trække min giveaway, så spurgte Jonas, om jeg gerne ville lave en kanal sammen, så sagde jeg, ja. Så, ja. Det var sådan pretty much det. Kommer du ikke lige herover, så vi lige kan sætte den her episode af? Jo. Så, ja. Wow, min FS-min bønder kører rigtig low nu. Okay, sådan, ja. Så vi vil så gerne sige tusind tak for 50 subscribers. Og de spørgsmål. Woo! Så vi ses. Lad os håbe, det næste bliver 100. Så hej.